Tak skal I have. Nå, hvem skal jeg være? Du skal være en af de der mini-babyer. Okay, jeg er Mini Mario. Mini Mario! Baby mod baby. Tryk på det. Jamen, Sofia mangler baby. Sofia, du mangler trykskærm. Ja. Jeg vil have den nye også. Jeg vil have den nye. Åh, ja. Jeg er færdig. Hvad tager jeg? Jeg tager den der, jeg tager de røde hjule, og så tager jeg Bowser. Bowser! Hej. Bowser. Hvad spiller vi? Teams? Ikke teams? No teams. No teams. Okay. Moo. Hvad spiller vi her? Moo. Moo. Ah, okay. Hvad er det? Hvad er det, vi går ud på? Moo. Moo. Okay. Moo. Ja, hvad går det ud på? Hvad går det ud på, Malle? Det hedder, jeg har ikke eksplorer mig. Det er rejseløb. Nej, det er ballonløb. Yes. Ej, ja, mig, hun har taget min anden ballonger. Der var en, der kørte ind i mig. Der var en, der kørte ind i mig mere. Det var mig. Wow! Og jeg er lige kun også. Jeg har ikke blevet skudt. Jeg har været tæt ved at køre ind. Altså, jeg tror, jeg kører modsat, ja. En eller anden grund. En ballon. Nej, jeg kørte ind i en bananskram. Ej! Der var en, der skubbede mig ind i en bananskram. Ej, det var da okay. Det er bare. Åh, der var en, der var ved at blive ramt af. Det er lidt skjort. Mødkåb, jeg er på vejen. Nej, hvad sker der? Jeg kører ind i en kåb. Her er kåb. Hvad skoer jeg som? I har lynet. Ja, vi har lynet. Det er lidt forvirrende, det her. Nej, det var så tæt på, jeg ramte jer. Nej, hvad sker der her? Der kom en imod mig. Nej, der var en, der blev ramt af en... Hvem var det? Ja. Altså, er der andre end os, der kører her, eller hvad? Ja, der er altså hele tiden nogen, der kører her. Nå. Mugo! Jeg tror, en spændende... Ej, en blæk spiller også mig! Ja, også mig. Det er altså ikke en blæk, så det er spændende. Eller så kan jeg godt se noget. Han er en skræller! Værsgo! Jeg har stadig den her. Det var på min egen. Hvad gør den her? Ej, det er altså svært. Jeg blev ramt i min egen, og nu har jeg den. Åh nej, jeg har også været ramt i mit. Jeg er et spøgelse. Jeg kaster de her. Hvis I dør, så er I et spøgelse, det ved I godt, ikke? Nej, er du død? Ja, så er jeg et spøgelse. Nej, hvor heldigt. Jeg er et spøgelse. Nå, men så nu kommer jeg efter, du har kun en til... Ej, jeg skulle til at sige, du har kun en tilbage. Det er jeg også selv nu. Jeg kan bare drille jer, uden I kan trikke mig. Åh, der var lige et skidt, hvad skjort? Jeg har altså... Det er med Moko! Nå. Hvem så? Ingen. Vi to. Okay. Jeg tog to. Så prøv at gå tilbage, så finder vi hinanden. Det var meget sjovt det der, men prøv at gå tilbage på benen. Ja. Og så tænker jeg, prøv multiplayer og battle igen. Og så må der være noget andet måske end... Det kan man ikke være det. Kan man ikke være det? Okay. Tryk det her, Sofia. Jeg tager det samme her. Hvem er hvem? Jeg er Mini Mario. Ej, Sofie. Og du er...
du har en ubåd, Sofia. Det er jeg ligesom også, den nye. Hvad er min kurset? Ja, okay. Ja. Så lad os bare køre det. Hello, jeg kan ikke se. Sofia, du står lidt i vejen. Du begynder hun også gennem mig. Nå, på den måde, okay. Lige... Nu rører vi på et eller andet hold. Jeg så ikke lige, hvem der var hvem. Okay, vi kan se, at vi følger. Nå, på den måde. Skal vi være på samme hold så? Jo, så er vi på samme hold. Så er vi på rødt hold. Baby Luigi også. Okay. Okay, hvad for en? Altså, jeg synes, det er virkelig svært at se, hvem der er, man skyder på. Du bestemmer. Ja. En eller anden. Hvem er jeg? Tag den her over Majo-slottet derovre. Den der, ja. Ja. Så er vi klar. Nå, Mila. Okay. Første runde. Jeg synes også, det er virkelig svært. Ja, nu kan man da se, at vi har røde balloner i hvert fald. Jeg synes, det er virkelig svært at finde ud af, hvem der på det andet hold. Nej, så er lige babyen. Ja, det er mig. Ej, jeg kom til at køre ind i en vores hold. Ej, det er svært. Jeg kørte ind i en vores hold. Upsi. Hvad så? Tabte du din ballon? Nej, det var hende, der bare... Jeg kom til at vælge nej. Jeg kørte ind i en. Nej, jeg var lige bare skyde mig. Nej, jeg blev skyet. Det ved jeg ikke. Så er jeg ikke, det der var rent. Der var en bombe. Hvad for det? Ej, hvad sker der? Der var en, der ville lige være skudt, når man lige gik igennem noget. Altså, jeg skyder helt tilfældigt rundt her. Jeg aner ikke, hvem jeg skyder. Oj, det var tæt på efter. Hvad sker der? Jeg kigger bare på flasken. Kan du nå det? Ja. Okay, for jeg synes, det går virkelig stærkt. Au, baby, du ved, du tog min ballon. Han var endda på vores hold. Ja, det er det ikke. Det var på vores hold. Var det dig, jeg skød? Nej, ja. Ej, undskyld. Det er også, at du har noget undskyld, jeg kunne ikke nå at se dig. Du er et spørgelse. Ja, undskyld, jeg så bare, der kom en, men jeg kunne altså ikke se, hvad for en hold. Hvis du skyder, så skyder du kun igennem. Ja, det er et spørgelse. Jeg ved ikke, om jeg ville skudt en, jeg ved ikke, om det var en på vores hold. Du skyder mig? Ja, undskyld. Ej, far, jeg er tæt på dig. Du må ikke skyde mig. Jo. Jeg kan skyde. Far, kan du ud og sænk mig? Nej. Hvor er du henne? Jeg er jo syg. På grund af dig. Jeg er oppe. Så nu bliver man skyde dig. Det var undskyld. Det var altså undskyld. Jeg prøver at komme efter. Du fik en mål, så det var mig. Gør jeg? Ja. Far, jeg prøver at skyde dig. Jeg prøver at skyde dig. Det kan du ikke. Jeg kan godt se, at du er gennemsigtig. Ja. Ja, når jeg kigger op på din skærm. Jeg følger efter de blå. Men er du da også usynlig? Ja, på grund af, jeg kom til at køre ind i en bananskreds. Og så var der også en eller anden hende der på vores hold. Nej, baby Lucy. Nej. Skød mig for der var en vores hold. Der var en på det andet hold. Nu kører jeg efter ham. Og så var det, at og så var der også en... Og så havde jeg lige... gå op for den der bananskrans, så var det en skud. Det er helt sådan, der er på vores hold, der skød mig. Ej, Yoshi skød mig. Det var Yoshi, der skød mig. Og han på vores hold. Nej, desværre ikke. Pokker sig også. Ej, jeg falder ned. Hvordan er... Hende der, Rosalina, hun skyldte mig. Ja. Det er hende, som jeg gerne vil være. Ej, vi tabte. Jeg synes altid, vi tager, når vi spiller hold. Nå, Sofia, du... Skal vi så prøve at være blå? Skal vi prøve at være blå? Jo, lad os prøve at være blå.